Løfter. Smider den væk. Gregus. Santander udmærket det her. Tutu skal der åbnes i venstre side. Pierre Bengtsson kommer til et godt løb her. De har følt folk ind i feltet imens. Verbitz ligger derinde. Santander ligger der. Derovre ligger Verbitz. Hætter den skråt bagud. Den bliver lidt upræcis, og så en skud ud. Målet! Et drømmehug af Gregus, den mand, som ikke så mange i virkeligheden er så begejstret for i det daglige omkring FC København. Men der må vi sige, her ser vi en af hans kvaliteter. Han kan altså noget fra distancen. Der er spillet 1 minut og 10 sekunder, så hakker han den bare ind. Det er et drømmehug. Et mirakel af et spark. Virkelig godt spillet, men det er også et godt angreb af FCK. Med den der dynamik og det flow i spillet, som der skal være. Bolden ud hos Pierre Bengtsson. Bagerste stolpe, hvor det før i tiden var Cornelius. Nu var det så Verbitz, der var der. Og så denne her dårlige clearing. Demini støder hele tiden med frem. Mere offensivitet i venstre i højre siden. Vigtigt, de kommer i den blokade. Godt af Gregus. Blokerer så skuddet fra Juan Felipe. Igen fumler de lidt her. Tutu er manden, der gør det. De skal altså lige passe på nu! Ja, det skal de nemlig, og det gør de ikke. Og Nikolov med udligning her. Det der udbanemål, som er forfærdeligt vigtigt. Tutu er ham, der i første omgang smider den. Det var ham, der havde et skudforsøg, som bestemt ikke var dårligt. Den her er endnu bedre selvfølgelig for træner Sedlowski. Mål i begge kampe i øvrigt mod Malmö FF også. Så han er en farlig her. Ja, træfsikker. Sparker den godt ind, det må vi også sige. Bevarer roen. Ja. Tutu, der vil lave en tunnel og komme fri. Det skal man ikke. Nej, det skal man ikke. Det er rigtig ærgerligt. Godt indlæg. Juan Felipe går først ind i presset, og der bliver den erobret. Og sikkert oplæg fra Jan ind til Seks FCK'er derinde, og der får de altså 2-1-målet. Lidt af tilfældighedens vej, men det betyder ikke så meget. 25 minutter ikke spillet. Løfter, som vi lige har været efter, altså ham, der scorer til første mål for FC København her i sin 7. optræden for dem. Og man må også sige, at den får de ikke forsvaret på samme måde, som de ellers har gjort hidtil. Måske selvmål, jeg ved det ikke. Lad os se, om det er selvmål. Ja, jeg tror, det ender som et selvmål. Ja, jeg tror, det er nummer. Og han får lov. Det forstår jeg ikke noget af. Ja, klart. Ja. Frispark, og det er desværre, rødt kort. Tredje gang. Jan Gregus får rødt i europæiske kampe. Han blev smidt ud mod FC Porto. Han blev smidt ud mod Ludogorets i Europa League. Og så bliver han altså også her. Og jeg kan godt forstå hans frustration, fordi det er den anden advarsel, han trækker på grund af dårligt spil af medspillerne. Ja. Det er selvfølgelig ærgerligt. Det er næsten utilgiveligt. Og det her kan sagtens være farvel og tak. Okay, Carsten, han skal jo selvfølgelig holde sig. Godt spillet af Kvist igen. Han er inde i en lille kort periode. God periode. Er det alvor nu? Arlovic spiller bredt. Bengtsson. Dejligt indlæg. Det er han har været kroppemulig hele kampen. Han har lige sparket det dårligste frispark i umindelige tider. Og nu gør han altså det, som han også gjorde for et lille års tid siden, da han skaffede FC København i Champions League. Der var det bare i playoff-kampene med Apoel. Det her, det er adgangstegnet til det videre forløb. Det er adgangstegnet til playoff-kampene i Champions League. De er egentlig fuldstændig krokke lige nu, så er det jo godt. De har ham der, som alligevel gør et eller andet, fordi han har edderpadulje med at spille dårligt. Ja, men den der kan du ikke brænde. Nej, vi skal holde øje med Pierre Bengtssons indlæg, fordi det er verdensklasse. Simpelthen. Tager den med. Prøv at se her engang. Første gangs aflevering for William Kvist, og der slipper han fri derude. De er opmærksomme, og så drejer han den ind hen over hovedet på målmand Gaszewski. Og det er selvfølgelig blændende sparket ind over. Bliver den lige snittet på vejen? Det er egentlig lige meget. Står 3-1. Men det er også som om det røde kort til vores ven Jan Gregus, det har sat lidt... Ja, det er på ydersiden der, de skal passe på. Det er lidt dårligt, den aflevering af Mangwa. Ja, sådan. Og så er det bare med at få ekspresstoget helt op
i fart. Hold tempoet. 3 mod 2 i virkeligheden. Den der aflevering til Verbic. Og trækket, den løber frem. Straffespark. Ja, klart straffespark, begået af en målmand. Der var lige ved at gå i panik her. Gazewski. Og det er det, der kan definitivt afgøre sagen til FC Københavns fordel. Verbic kommer selv til at tage straffesparket. Det vil overraske mig andet. Men helt klart, det er det samme straffespark, han laver mod Malmö FF. Fuldstændig identisk situation, hvor han kommer for sent ud. Vil takle på bolden, kan ikke læse situationen. Der har lagt den til rette her. Jagter sin første internationale scoring og gør det her. Så burde sagen være klar. 4-1 op på tavlen. 4-2 sammenlagt og en Ståle Solbakken, der lige puster under lettet op her, fordi det har været med lodder og trisser. Man kan næsten ikke sige, når det er Ståle Solbakken på et hængende hår, for sådan nogen har han jo ikke, men alligevel. Så det er jo bemærkelsesværdigt. De får en mand smidt ud, og så kommer de 2 mål. Ja, hvilken lettelse.